Velkommen til Special Treatment og specialtreatment.dk. Mit navn er Mads, og i dag skal vi lave yoga nidra. Inden vi går i gang, så sørg for, at du er varm nok, at du har nok tøj på, og du kan også have et tæppe over dig, hvis det er rart. Og sørg også for, at du ikke bliver forstyrret under den her yoga nidra. I yoga nidra ligger vi i den yogastilling, der hedder Shavasana. Den bliver også kaldt corpse pose, fordi man ligger helt stille på ryggen, på gulvet eller på en måtte. Læg dig godt til rette på ryggen, og inden vi får os lagt helt perfekt til rette, vil vi spænde musklerne i kroppen og slappe af i musklerne i kroppen, så kroppen får en mulighed for at falde helt til ro. Så begynd med at spænde alle musklerne i højre ben først. Krøl tæerne sammen. Spænd alle musklerne helt ud fra tæerne hele vejen op igennem højre ben. Spænd så også musklerne i højre arm. Og lav en knytnæve i højre hånd. Og spænd alle musklerne i højre ben og højre arm. Hold spændingen et øjeblik. Hold spændingen. Og giv så slip. Nu gør vi det også med venstre side, så spænd alle musklerne i venstre ben, krøl tæerne sammen på venstre fod. Spænd også musklerne i venstre arm og lav en knytnæve med venstre hånd. Og spænd alle musklerne i venstre ben, venstre fod. Venstre hånd og venstre arm. Hold spændingen. Så meget du overhovedet kan. Spænd, spænd, spænd. Og giv slip. Træk vejret ind. Og træk vejret ud. Tag nu en dyb indånding, og så spænd alle muskler i hele kroppen. Spænd alle muskler i fødderne, benene, hænderne og armene. Spænd også mavemusklerne, brystmusklerne. Krøl ansigtet helt sammen. Spænd op hele kroppen. Hold spændingen. Hold spændingen. Så meget du overhovedet kan. Virkelig spænd op her. Og giv slip. Og vi gør det en gang til. Spænd i hele kroppen. Spænd armene, hænderne, benene, fødderne, krøl tæerne sammen ind under fødderne. Lav knytnæver. Spænd ansigtet sammen. Spænd i maven og brystmusklerne. Spænd maven ind, som om bagsiden af navlen vil kysse rygsøjlen. Virkelig spænd her. Spænd, spænd, spænd. Tag en indånding. Og giv slip på udåndingen. Og en sidste gang. Spænd det hele op, så meget du overhovedet kan. Virkelig spænd her. Spænd i hele kroppen. Tag en indånding. Hold spændingen og giv slip på udånding. Og læg dig så til rette i Shavasana. Lad benene ligge let spredte og lad fødderne falde ud til siden. Læg armene ned langs siden et lille stykke ud fra kroppen med håndfladerne opad. Lav de sidste justeringer her, så du ligger så godt, som du overhovedet kan. Tag en beslutning om, at du vil holde dig vågen under yoga nidra. Det er almindeligt at glide lidt ind og ud af bevidsthed og søvn. Men prøv så vidt muligt at holde dig vågen under hele yoga nidra.
Luk øjnene, hvis de ikke allerede er lukket. Sæt nu en intention, som er positiv, som er formuleret i nutid, og som du ønsker skal blive virkeligt. Vi kalder det en sankalpa, og det kan for eksempel være: jeg er sund. Jeg er rask. Jeg er glad. Jeg er fredfyldt. Jeg er ligesom jeg skal være. Jeg har alt, hvad jeg har brug for. En sankalpa er formuleret på den måde i nutid og i jeg-form. Jeg er rolig. Jeg er stærk. Jeg er succesfuld. Du er velkommen til at vælge en af de sankalpas, jeg har nævnt som eksempler, og du er også meget velkommen til at formulere din egen. Brug et øjeblik på at beslutte dig for en sankalpa. Bare lad den komme til dig af sig selv. Gentag din sankalpa for dig selv 3 gange. Tøm lungerne for luft og tag en dyb indånding. Og ånd ud igennem munden og slap af i hele kroppen. Din krop ligger på gulvet. Din krop har kontakt med gulvet. Yoga Nidra begynder nu. Vi begynder med en rotation af bevidstheden, en opmærksomhedsrotation. Jeg nævner forskellige dele af din krop, og du fører din opmærksomhed blidt og kærligt til de steder, jeg nævner. Lad være med at give det for meget opmærksomhed, lad være med at anstrenge dig. Bare lad min stemme og mine anvisninger flyde ind igennem ørerne på samme måde som musik, og lad din opmærksomhed flyde frit og ubesværet fra kropsdel til kropsdel. Begynd med at rette hele din opmærksomhed mod højre hånds tommelfinger. Flyt så din opmærksomhed til højre pegefinger, langfinger, ringfinger, lillefinger, højre hånds håndflade, håndryg, højre håndled, underarm, albue, overarm, højre skulder, højre side af brystkassen, højre hofte, højre lår, højre knæ, højre underben, ankel, hælen på højre fod, højre fodsål, højre vrist, højre store tå, tå nummer 2, 3, 4, 5. Flyt din opmærksomhed til venstre hånds tommelfinger, pegefinger, langfinger, ringfinger, lillefinger, venstre hånds håndflade, håndryg, håndled, underarm, albue, overarm, venstre skulder, venstre side af brystkassen, venstre hofte, lår, knæ, underben og ankel.
hæl, venstre fodsål, venstre vrist, venstre store tå, tå nummer 2, 3, 4 og 5. Begge fødder, begge knæ, hele bækkenet, kønsdelene, ballerne, maven, navlen, brystbenet, hjertet, begge kraveben. Flyt din opmærksomhed til ryggen, den nedre ryg, rygsøjlen, skulderbladene, nakken, halsen, kæben, hagen, underlæben, overlæben, begge læber, højre kind, venstre kind, indersiden af kinderne, tungen, ganen, tænderne. Flyt din opmærksomhed til højre øje. Læg mærke til højre øjes form som en kugle. Højre øjenlåg. Venstre øje. Venstre øjes form som en kugle. Venstre øjenlåg. Begge øjne. Højre næsebor. Venstre næsebor. Begge næsebor. Højre øre. Højre øreflip. Venstre øre. Venstre øreflip. Læg mærke til øjenbrynene. Panden. Toppen af hovedet. Læg mærke til hele kroppen på en gang. Læg mærke til hele kroppen på en gang. Ret din opmærksomhed mod baghovedet og kontakten mellem baghovedet og gulvet. Ret opmærksomheden mod kontakten mellem skulderbladene og gulvet. Ryggen og gulvet. Ballerne og gulvet. Dine ben og gulvet. Ret opmærksomheden mod hele kroppen på en gang. Ret opmærksomheden mod hele kroppen på en gang. Giv slip på enhver anstrengelse. Bare giv helt slip. Du dyrker yoga nidra, og din krop er perfekt. Afslappet, rolig og ren. Læg mærke til det stykke luft, der er over din krop, 10 cm over din krop. Læg mærke til det stykke luft, der er 20 cm over din krop. Læg mærke til det stykke luft, der er mellem din krop og taget eller helt op i himlen.
Giv slip og slap af. Tænk igen på din sankalpa. Gentag det mentalt inden i dig selv 3 gange. Din sankalpa er allerede virkelighed. Begynd nu langsomt at bevæge dine fødder. Bevæg fødderne i cirkler. Først den ene vej, så den anden vej. Begynd også at bevæge hænderne. Bevæg hænderne i cirkler. Først den ene vej, så den anden vej. Og begynd at vrikke lidt med kroppen. Hofterne. Og ryggen. Vi nærmer os afslutningen på den her yoga nidra. Hvis du har lyst til at gabe eller strække dig, så kan du gøre det. Hvis du har lyst til at sukke eller bevæge dig. Bare lad kroppen gøre, hvad den har lyst til. Du kan blive liggende her, så længe du har lyst. Og du kan også ganske langsomt begynde at åbne øjnene og komme op og sidde. Den her yoga nidra er slut for nu. Hvis du har lyst til at lave flere guided meditationer eller yoga nidra, så finder du flere på specialtreatment.dk, hvor der også er andre ressourcer til din selfcare og terapi. Og ellers så vil jeg glæde mig til at være sammen med dig igen i en anden optagelse. Jeg ønsker dig en god dag.